Hej. Okay, vi har set en af vores venner lave sådan en 20 ting om mig. Vi linker, Marie Mumleren. ja, vi linker hende lige ned i videoen. Og det vil vi også gerne lave. Men vi kunne kun finde på 10 ting om os hver, så det bliver kun 10 ting om os hver, fordi Ja. jeg har ikke så meget personlighed. Men vi kan heller ikke finde ud af at se de der tal, som alle de der kendte YouTuber har på hjørnet, så vi gør det bare med hænderne, okay? Og så vil vi lige sige, fordi vi har lavet kyskage i dag. Eller, vi har lavet en plade, og anden plade skal snakke ud. Men prøv lige at høre, hvad de kan sige. Nej, det siger de ikke lige nu, men... Nu lader det være så som voksen. Nej, det er irriterende, når du gør det der. Det vil jeg da selv blive Start, irriteret, hvis jeg... så. Ja, okay. Min første. Jeg elsker mad. Min første. Skal jeg så nu, eller skal du så nu? Okay. Nå, jeg elsker at lave mad og kager. Ser. Min 2. Jeg sover længe, når jeg kan få lov til det. 2 med mig, det er hader bøger. 3 ved mig. Elsker bøger. 3 med mig, det er, at jeg har en hund. Ja, så har jeg også nogle guldfisk. 4. Har en kanin. 4. Elsker skoler, virkelig. 5. Elsker at tegne. 5. Mette Blomsterberg. Hele mit hjerte. 6. Elsker One Direction. 6. 3 søskende. 7. Jeg har en bror. Lillebror. 8. 7. Jeg kan godt lide tysk. 8 med mig. Nørder fuldstændig dansk og engelsk. Mest dansk. Ja. 8. Social. 9. Reklamer. Fuck, Rikke. Sklider hen kyskærne. Hvor stopper man den ud? Det ved jeg ikke. Stop den for starten. Godt, du kan bare lige tage videre. Okay, jeg tager den næste med mig. Okay, vi gør sådan her. Og så har jeg 10 asociale. Men det er mest fordi, jeg sidder og nørder One Direction derhjemme. Så lige noget, hun opdager det. Mangler Rikke kun hende. Hun er nødt til. Vi har en seddel, fordi... Hvorfor ikke? Julie, jeg har sagt, at du skal tage, for nu har du taget 3 eller sådan noget. Okay. Jeg har gjort min seddel færdig nu. Det jeg havde. Hvad er der kommet til? Nu ved jeg ikke. 9. Det er smart, hvis du gør sådan her. Det gør ikke så ondt i de lille fingrene. Har jeg Nej, det er det ikke ondt. Jo. 9. Tidlig op. 10. Elsker at spise blyanter. Ja. Det er lidt sært. Men jeg har en ting, jeg skal sige. Rikke er ikke færdig endnu. Det er mere sært. Jeg skal One Direction. Undskyld, hvis der sidder nogen Directioner derude. Men hvis der sidder nogle One Direction fan derude, så skal I vide, at jeg støtter jer. Ikke. Hvis I har sådan en veninde som hende, som ikke støtter dig. Jeg gør ikke. Og jeg har heller ikke Justin Bieber. Rikke er en spade. Ikke fordi hun ikke kan lide Justin Bieber, fordi det er der ingen af. Vi accepterer ham. Vi accepterer ham. Lige over! Kom nu. Skal du ikke sige, det var det for i dag? Jo. Bye! Ja, vi er ikke så cool, at vi har sådan en kamera, der slukker selv, så vi gør det lige med hånden. Vi ses. Nu laver vi studievand, han er syg. Hej hej! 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 Wow. Stop med at drikke. Julie. Du skal ikke grine. Nej, for helvede. Nu får du ikke flere, Julie. Du skal ligesom være stille, ellers så kan du ikke høre det. Okay.
Stop. Stop. Prøv at høre. Lad være. Stop. Jeg kan ikke simpelthen er tændt. Det er den. Sluk den. Hvorfor har du Jeg tænder, når det ikke er mig, der tænder.